glæder du dig? Ja, Skal du ind og møde? Rasmus Sebak. Er han sej? Ja, og han er god til at synge. Sejt. Så han godt ud, jo? Ja, og han er helt sej med sit hår. Han er sej med hår. Det er næsten sådan, han er rigtig sådan med vand. Nice. Ja. Jeg tager den blå. Wow, så er julegaverne hjemme, eller hvad? Ja. Hold billedet op sammen med. Kan du holde billedet op foran dig? Sådan der. Så sammen med Rasmus der. Og han lige har tegnet færdig. Det er simpelthen været lykken, du gav tage det ene billede. Og hvor er det godt at høre. Så kom jo ikke i Legoland. Så kom det jo lige 4 uger efter det der, 14 dage efter. Det var helt perfekt jo. Det kunne ikke passe bedre. Nej. Fantastisk. Mange tak. Okay. Godt, det ses. Jeg ved. Ha' det godt. Ha' det godt. Det er altså